Abort. Fremad. Ja. Dygtig. Dygtig. Kom. Ja, det var godt. Ja, det var godt. Åh, oh, det var god. Ja. God hund, ikke? Godt. Søg abort. Ja. Ja. Hvor er den henne? Ja, dygtig! Dygtig! Ja, tag den så der. Ja, dygtig! Dygtig, tag den så! Ja, tag den så! Abort!